er god til at massere kugler. Nej. Peter, du er dommer, du må ikke være med. Nej. Du er en dommer. Du er dommer. Ja. Så kan du lade være med det. Og selvom vi har betalt dig mange beskyttelsespenge i årens løb, så må du ikke sige noget. Nej. Er det min, der ligger tættest? Ja, det er det. Jamen, det var fantastisk. Så vi får udlignet nu. Det er helt fantastisk. Er det mig, der ligger tættest? Nej, det var lige godt af os. Den er hjemme. Det var bare ærgerligt, hva'? Har I flere kugler? Det er stadig Janne, der er tættest. Nå, okay. Så er det mig, og jeg ved, der er flere af mine kugler. Kom så, Kasper. Gå ned bag jakken. Jamen, det er da bare lige at stå der. Hvad skete der lige der? Ja, der skete ikke noget. Det var godt, Kasper. Det var godt kastet.